Tak skal du have, og tusind tak, fordi jeg har måttet komme her i dag og tale om prioritering i sundhedsvæsenet. Ja, skal den? Kan jeg gøre noget ved den? Den altså, er det bedre? Ja. Og så lyder det, så ja. Jeg har ikke taget en masse slides med, og da jeg har fået den her meget hårde, svære opgave at skulle, kan forstå, underholde jer her 13:45 lige efter en stor frokost, så har jeg det sådan lidt, jeg kan heldigvis ikke se dem, der sidder og nikker på bagerste række, men jeg skal forsøge, om jeg så kan provokere jer lidt undervejs. Det her ene slide, og jeg gør altså noget for det ekkoer for mig, så det her ene slide, det er en hyldest til alle jer. Det er en hyldest til alle jer, der til dagligt gør alt det bedste, I kan for patienterne, og det er uanset, om I arbejder på et sygehus, eller I arbejder i primærsektor, eller hvor søren I er henne. Det her, det er et, I har dagen, som er etiske udfordringer i en behandlingsdomineret kultur. Vi er jo et sted, hvor vi behandler, og ingen kan vel forklejne eller sige til os, at det er forkert, at vi også har fokus på det, vi er sat i verden for. Og med nogle af de etiske spørgsmål, vi diskuterede lige før frokost, hvor der var adskillige dilemmaer, også i forhold til det her med, at italesættelsen er noget med behandlingsrettigheder og retningslinjer og hele det puff, det giver i forhold til, at vi måske næsten kan komme til at føle det som en pligt, at vi tilbyder alle, der kommer forbi os, en behandling. Vi synes, vi er presset i sundhedsvæsenet, og at det er svært at få ressourcerne til at række. Men er vi egentlig gode nok til at finde ud af, om det, vi tilbyder vores patienter, også er det, de efterspørger? Der er undersøgelser, der viser, at patienterne de vil vælge mindre aggressiv behandling, både medicinsk og kirurgisk, hvis de var bedre oplyst om fordele og ulemper ved behandlingen. Kan man forestille sig, at vi har ressourcer nok, hvis vi lader patienterne bestemme noget mere? Sidste torsdag eftermiddag, der fandt jeg en ældre herre liggende på knæ i døren til en taxabus, kort herfra, uden for hovedindgangen på Kolding sygehus. Og ved siden af ham, der stod en fortvivlet kvindelig taxachauffør, som ikke kunne få ham på benene, så han kunne komme ind på sædet. Jeg tilbød selvfølgelig min hjælp, og ved fælles kraft, så fik vi Nils, som den ældre herre hed, op på sædet i bussen. Han havde en elendig kulør, og han var voldsomt forpustet, men han kunne selv skrue op for det mobile iltapparat, han havde tilkoblet. Han kunne i første omgang ikke selv forklare mig, hvilken afdeling han kom fra, og jeg var noget bekymret for, om han havde været indlagt hos os, og at vi nu havde udskrevet ham, og han var på vej hjem i den forfatning. Taxichaufføren fortalte, at hun havde hentet ham i forhallen, hvor han havde siddet og ventet. Da han kom lidt til sig selv, så fik han med meget få ord forklaret, at han havde været til kontrol i lungeambulatoriet. Og hvorfor fortæller jeg den her historie? Det gør jeg, fordi jeg oprigtigt blev indigneret og oprørt over det, jeg så. Jeg så en kronisk, meget medtaget ældre herre, der nok ikke havde en livshorisont, der var voldsomt lang. Jeg kunne regne ud, at han havde brugt det meste af en hel dag på at blive transporteret til og fra en konsultation, der med stor sandsynlighed har taget maks. En halv time. Men mest af alt så tænkte jeg på, hvilken værdi den store anstrengelse fra hans side gav ham i hans livssituation. Havde nogen taget sig tid til at finde ud af, om det virkelig var nødvendigt, om fordele og ulemper stod i et rimeligt forhold, og vigtigst af alt, om han ønskede det her i sit livs sene efterår. Og var der et reelt behov, kunne vi så ikke have gjort det bare en smule bedre? Kunne man ikke ved hjælp af en hjemmesygeplejerske eller den praktiserende læge have set ham derhjemme? Jeg synes, det var uværdigt, og jeg synes, det var spild. Spild af hans tid, spild af hans liv. Jeg oplever ofte, når jeg går i patienternes fodspor, og selv er pårørende, at patienterne rigtig gerne vil være gode patienter, i håb om, at de får en god behandling. Og derfor så gør de det, vi fagfolk foreslår, skønt det i mange situationer, er ret tydeligt for en, der bare sidder ved siden af, at de rent faktisk har andre præferencer. De modeste, de forsøger nogle gange at spørge efter alternativer, men mange gange så findes de ikke. Vi
læger, vi er opdraget til, at vores fornemmeste opgave, det er diagnostik og behandling. Eller sagt på amerikansk, what's the matter? Men patienterne efterspørger altså, at vi i stedet for spørger dem, what matters to you? Kun derved kan vi finde ud af, hvad patienterne ønsker hjælp til. For mere end 100 år siden, så blev en herre, Sir William Osler, som var blandt andet grundlægger af John Hopkins og også af den sådan klinisk praktiske lægeuddannelse, han blev berømt for at sige til de medicinstuderende og de unge læger, listen to the patient, he's telling you the diagnosis. Nu bør vi nok udvide opfordringen, så den lyder, listen to the patient, he's telling you his preferences. Eller måske som professor David Haslam, som er formand for NICE-instituttet i England, han sagde til mange af os i sidste uge, da han var gæstetaler på vores årlige masterclass, shut up and listen to the patient. Professor Al Mulley fra Dartmouth-instituttet i USA, han har sammen med nogle gode kolleger skrevet en virkelig spændende og læseværdig rapport fra King's Fund i England. En rapport med titlen Patients' Preferences Matters. Og I kan selv finde den, den kan downloades gratis inde på King's Funds hjemmeside. Men Molly, han skriver i starten af rapporten, many doctors aspire to excellence in diagnosing disease. Far fewer, unfortunately, aspire to the same standards of excellence in diagnosing what patients want. Eller på dansk, mange læger er dygtige til at diagnostisere sygdom. Desværre er det meget få, der har den samme dygtighed i at diagnostisere, hvad patienterne ønsker. Og Molly han fortsætter, misdiagnosing patients' preferences may be less obvious than misdiagnosing disease, but the consequences for the patient can be just as severe. Altså fejldiagnostisering af patientens præferencer er mindre synlig end fejldiagnostisering af sygdom, men konsekvenserne for patienterne kan være mindst lige så alvorlige. Han kalder det faktisk den tavse fejldiagnose. Og så kommer han med flere illustrative patientcases, hvor netop det, at man ikke fik stillet præferencediagnosen, førte til overbehandling eller fejlbehandling. Et af eksemplerne omhandler en ældre kvinde med brystkræft og en del konkurrerende sygdomme. Hun er rigtig bekymret og angst for brystkræftoperationen, men føler sig presset til at gennemgå den og har et langt og svært postoperativt forløb. Senere så finder hun ud af, at en anden ældre kvinde i den samme situation havde takket nej tak til brystkræftoperationen og i stedet taget mod en antihormonbehandling. En behandling, som stor sandsynlighed ville forhindre sygdommen i at udvikle sig så hurtigt, at hun med sin høje alder ville dø af. Og den første kvinde følte, at man havde forsømt at finde ud af, hvad hendes præferencer var, at hun var blevet presset, og at der var alternativer, hun ikke havde hørt om. Som jeg nævnte i indledningen, så er jeg også nogle gange pårørende. Og min egen far, han fik sidste år en blodprop i hjertet. Han fik en super god behandling akut med anlæggelse af en stent i en kranspulsåre. Men i efterforløbet så konstaterede man yderligere et område i en anden kranspulsåre, hvor der var overforkalkning og et område, som åbenbart ikke egnede sig til stentanlæggelse, og han blev i stedet indkaldt til en bypassoperation. Min far ønskede ingen operation, og han havde ikke fået tilbudt en konsultation forud for indkaldelsen. Der var nogle garantier, der skulle overholdes, og alternativerne blev ikke drøftet, inklusiv det ikke at gøre noget. Og han bad derfor så om en sådan samtale, og lægen forklarede dygtigt fordelene ved operationen, uden på noget tidspunkt at forstå af min fars ønsker og bekymringer. Lægen, han mente, operationen var et godt valg, fordi den forebyggede nye hjerteproblemer, mens min far var optaget af den for ham voldsomt høje risiko for at få alvorlige komplikationer og endda dø under en sådan operation. De talte simpelthen forbi hinanden. På vej ud af døren sagde hjertelægen, at hvis det var ham, så ville han i hvert fald lade sig operere. Og min far han sagde, at han ville tænke over det, men han gik hjem og aflyste operationen. Men han ville ikke være en dårlig patient under konsultationen. En patient, som ikke fulgte lægens råd. Men lægen havde ikke forstået min fars præferencer. Han har det godt. Han har ingen tjener.
Han har ingen drømme om at bestige Kilimanjaro eller løbe halvmaraton, og han vil hellere dø af en blodprop om nogle år, end måske dø under en operation nu. De her to cases, de illustrerer jo begge to, at vi tror, vi ved, hvad patienterne efterspørger, men begge ønsker faktisk både billigere og mindre indgribende behandling, end den vi antog, de ønskede. Der er altså noget, vi kan blive bedre til. I forlængelse af den rapport, Kings Fund udgav, så skrev deres direktør på daværende tidspunkt, Anna Dixon, hun er nu leder i det engelske Sundhedsstyrelse, "Are we wasting money on care that patients don't want?" Altså spilder vi penge på at behandle patienter for noget, de ikke ønsker. Og så gør hun noget modigt, synes jeg, fordi hun sætter spørgsmålstegn ved den der almindelige sundhedsøkonomiske opfattelse af, at patienterne bare vil have mere og mere behandling, og vi derfor er nødt til at sætte nogle barrierer op. Hun peger netop på den evidens, der støtter, at det ikke er rigtigt, og at det er systemdrevet, og det ville være anderledes, hvis patienterne var bedre oplyst. Så bruger vi ressourcerne rigtigt? Jeg synes, der er noget, der tyder på, at vi ved at lytte til, hvad patienterne virkelig efterspørger, kan spare mange penge. Så er der et andet område, som jeg ved er en stor irritation for mange af os i dagligdagen, og det er udeblivelser. I sidste uge så ramte den her overskrift aviserne, 100.000 patienter udebliver årligt fra aftaler på sygehusene i Region Syddanmark. Og alle var selvfølgelig enige om, at det var det rene spild af ressourcer. Og flere spurgte til muligheden for i højere grad at give patienter, der udebliver, en bøde. Og artiklen handlede også om de ekstra indsatser, vi skal gøre for at sende sms'er ud til patienter, om at de har en tid. Og så er det ikke øvrigt ikke kun konsultationer og undersøgelser, patienterne udebliver fra. Tal fra tilbage fra 2011, der opgjorde man på landsplan, at der var aflyst 7.200 operationer på grund af udeblivelser. Tror vi virkelig, at de mange udeblivelser kun skyldes patienternes dårlige hukommelse og travlhed? Kunne man måske forestille sig, at patienterne, eller i hvert fald flertallet af dem, dybest set ikke ønskede konsultationen, eller ikke fandt den nødvendigt, eller måske var problemet gået over, eller måske havde vi ikke forstået, hvad de virkelig ønskede? Jeg opfatter i hvert fald det høje tal som et bevis på, at patienterne ikke nødvendigvis efterspørger det, vi tror, de efterspørger. Jeg ved godt, at flere af jer så siger, nej, vi ringer ud til folk, og så siger de, de havde glemt det. Og så er det, jeg postulerer, at en del af dem, de opfører sig bare som gode patienter, og som siger tak til en ny tid, som de dybest ikke synes er nødvendig, eller håbede måske kunne klares på en anden måde. Da jeg selv var kliniker, jeg er uddannet klinisk genetiker og har arbejdet med familier med arvelig kræftsygdomme, så oplevede jeg, at genetisk udredning, det er altså ikke sådan noget, som de fleste patienter tillægger ret stor værdi. Vi havde masser af udeblivelser, og vi ændrede så praksis, så de patienter, der var henvist, de fik et brev fra os med besked om, at de kunne ringe ind til en genetisk assistent hos os og aftale nærmere. Der var mange, vi aldrig hørte fra. Måske turde de ikke. Eller også var det den henvisende læge, der fandt et behov, men ikke patienten selv. Det oplevede jeg i hvert fald hos en del af dem, der rent faktisk mødte op. Mange af dem var gode patienter. De gjorde, som deres læge havde foreslået, men de ønskede reelt ikke at blive genetisk udredt. Eller i hvert fald at tage konsekvenser, hvis der eventuelt var en forøget risiko. For mig var det en god og vigtig læring. Også det at opleve, at der var rigtig mange familiemedlemmer, som havde forskellige præferencer. Også selv om de kom fra den samme familie og havde den samme risiko. En slægtning kunne ønske det hele, og en anden ville overhovedet ikke høre om det. Jeg er helt sikker på, at der er masser af samme situationer i andre ambulatorier, hvor man kan se og høre, at der er patienter, som reelt ikke synes, at det, de er blevet henvist for, er et stort problem. En anden ting, vi oplevede, var, at en del af rådgivningerne kunne klares på telefon frem for et ambulatorie, og det gjorde jo også, at vi kunne spare ressourcer i form af fysiske rum og receptionspersonale.
I de her år så breder der så ønske og den mulighed for mange flere patienter, nu hvor de virtuelle konsultationer enten på telefon eller skærm, de går hen og bliver til virkelighed. Og der er også rigtig spændende initiativer med patientrapporterede oplysninger om eget helbred, så vi med færre ressourcer kan hjælpe bedre og mere målrettet. Det er lovende med disse her nye muligheder, som giver patienterne meget større indflydelse på deres egen behandling. Det giver ligesom dem serveretten i forhold til, hvornår de har behov for vores hjælp. Det vil sandsynligvis give færre udeblivelser og dermed mindre spild. Spild. Spild, det er sådan et modeord, inden man specielt bruger inden for lean. Og jeg har faktisk haft lidt svært med ordet spild. Men jo mere jeg tænker over det, bedre kan jeg faktisk lide ordet. Man kunne også kalde det overflødige eller værdiløse ydelser eller processer. Men hvis man bare har øje på bolden og ikke på manden, så synes jeg faktisk spild er et godt lille kort ord, som siger det, det er. Det, jeg indtil videre har talt om, det er jo ikke sådan spild på den der måde, at det rent faktisk er nogle værdiløse ydelser, der tilbydes, tværtimod, nogle af dem er vældig kostbare. Spildet ligger jo i, at den værdifulde ydelse tilbydes til nogen, der ikke efterspørger. Spild i en mere klassisk forstand, det er jo ydelser, der ikke tilfører produktet værdi, og det mener jeg så i øvrigt også, vi har en del af i vores væsen. Det klassiske eksempel er jo ventetid. Men også reoperationer eller gentagelse af journaloptagelse, analyse og røntgenundersøgelser, som lige er foretaget, er jo også eksempler på klassisk spild. Jeg ved ikke, om I kender Jens Jørgen Madsen. Han er tidligere koncerndirektør på Grundfos, og jeg er sikker på, at nogen af jer har hørt ham, fordi han har det sidste års tid været ude og holde foredrag på mange sygehuse. Jens Jørgen, han mistede sin kone. Hun døde af kræft i sommeren 2014, og hun havde været kræftsyg i mere end 10 år, og han er derfor nu super ekspert i at have afprøvet det danske sundhedsvæsen som pårørende. Og jeg kan sige, at han er ikke imponeret af os. Han mener, vi er milevidt fra at have en patientcentreret, eller som han siger, kundeorienteret tilgang. Han fortæller om, hvordan det for ham føles som spild, når man som patient for gud ved hvilken gang skal fortælle den samme sygehistorie, og hvordan man skal igennem mange forkontorer for at komme det rigtige sted hen, selv om man burde være kendt i systemet. Efter talrige undersøgelser og indlæggelser. Hvordan det er spild, når man i de sidste kostbare år og måneder af sit liv skal bruge timevis af ventetid på at komme ind til prøvetagning, scanninger og konsultationer. Jens Jørgen, han er hovedtaler på årets kvalitetskonference i april i København, og ham skulle I tage og lytte til. Han er patienterne og de pårørende stemme, og han ved, hvad vores kunder ønsker. Og han påpeger, at de ting, der kan gøres, de kræver ikke flere ressourcer. Tværtimod. Han har nogle ret simple og gode råd til os, blandt andet om at individualisere vores tilgang, så den passer til den patient, der kommer. For eksempel så kan han ikke begribe, at vi ikke ligesom på hotellerne Scandic her, hvor vi er, har sådan en slags kernekundekort til de patienter, der kommer ofte, så vi allerede ved fremmødet nøjagtigt ved, hvad der er aftalt, hvilken læge man går hos, og dermed kan springe alle indtjekningsprocedurerne over, også inklusiv fornyet fuld journaloptagelse. Og det synes jeg lyder rigtigt. Lad os bare komme i gang. I de her uger så debatteres et nyt forslag fra Danske Regioner til et medicinråd. Det er et råd, der sammen med sundhedsøkonomer skal fastsætte, om noget medicin er for dyrt i forhold til den gennemsnitlige effekt. Forslaget har fra Danske Regioners side været knyttet tæt sammen med bekymringer om, at der i flere regioner har været sparerunder på grund af trængt økonomi, og derfor er det pludselig blevet spørgsmål om personale eller dyr medicin. Det synes jeg ikke er fair. Det synes jeg både er uordentligt, stærkt bekymrende og unødvendigt. Det er jo ikke fordi, jeg ikke anerkender, at der er et øget pres på sundhedsvæsenet, blandt andet på grund af den demografiske udvikling eller på grund af nye behandlingsformer. Og der er bestemt også eksempler på, at industrien tager ublu høje priser. Og jeg mener selvfølgelig, at vi skal anvende sundhedsvæsenets ressourcer rationelt, så alle patienter fortsat kan tilbyde den rigtige behandling
også den dyrebehandling, hvis den virker. Og det er for mig afgørende, at patienterne har tillid til, at fagfolkene i sundhedsvæsenet tilbyder dem den rette medicin, uanset pris, således at det er fagligheden og patienternes præferencer, der er styrende for, hvilken behandling patienterne får. Jeg synes faktisk, forslaget vidner om en meget traditionel sundhedsøkonomisk tilgang med fokus på, at omkostning reducerer frem for fokus på at gøre det rigtige. Når vi på vores sygehus ser på LUP-tallene, altså landspatientundersøgelsesresultaterne, så skriger det faktisk til himlen, at ikke kun er vi ikke gode nok til at inddrage patienter og pårørende i beslutninger om egen behandling, som jeg har været inde på. Vi er heller ikke gode nok til at oplyse om virkninger og bivirkninger af den medicin, vi giver patienterne på sygehuset og med hjem. På vores sygehus, der ligger vi godt nok over gennemsnittet. Men da gennemsnittet er elendigt, så jeg må ikke bruge det til noget. Faktisk er det sådan, at mellem 15-35% af patienterne angiver, at de slet ikke eller i ringe grad er oplyst om bivirkninger og virkninger af den medicin, de har fået. Og når vi samtidig ved, at en stor del af patienterne rent faktisk ikke tager den medicin eller ændrer den dosis, de er udskrevet med, så viser det jo med al tydelighed, at vi ikke har gjort os umage nok med at forklare fordele og ulemper ved en specifik behandling og få patientens accept af, at det også er en behandling, de ønsker. Det er altså også spild. Og almindelige mennesker har rigtig svært ved at gennemskue det der med medicin. Fra kræftområdet, der ved vi, at patienter ikke forstår forskellen på behandling, eller forebyggende behandling, eller efterbehandling. Langt de fleste patienter ønsker jo behandling, altså med et kurativt sigte for kræft. Men rigtig mange har ikke fået mulighederne for at forholde sig til, om de også ønsker den forebyggende efterbehandling, som tilbydes mange, og som reelt kun gør en forskel for relativt få, men giver store bivirkninger til relativt mange. Her er det afgørende, at patienten har tillid til, at den læge, man har, på en let forståelig måde kan forklare fordele og ulemper med de forskellige regimer, og også støtte en, hvis man vælger ikke at tage imod tilbuddet. Her skal vi blive meget bedre til at vide, hvad patienterne foretrækker, frem for at vi tror, vi ved, hvad patienterne ønsker. Al-Molly, som jeg refererede til før, han har i en anden artikel vist, at det her er et område, hvor lægerne tit skynder forkert. For eksempel tror hovedparten af lægerne, det vigtigste for patienterne er at leve længst muligt, men patienterne har andre præferencer, for eksempel at få lov at dø uden smerter. Der er flere udenlandske institutioner og hospitaler, som har udviklet såkaldte beslutningsstykkende værktøjer, som hjælper patienterne med at forstå fordele og ulemper ved en given medicinsk behandling. Men der er også nogen, for eksempel på Mayo-klinikken, som inddrager patienternes præferencer i de her elektroniske beslutningsstøtteværktøjer, som hjælper patienterne til sammen med lægen eller sygeplejersken at finde frem til den behandling, som kommer nærmest patientens præferencer og livssituation. Eksempelvis så pris, administrationsform, afledte kontrolbehov og lignende afgørende for en god compliance og minimal spild. Tilbage til Medicinrådet og ønsket om at styre medicinudgifterne ved hjælp af et prisloft. Er vi virkelig så trængt på økonomien i sundhedsvæsenet i Danmark, at vi er parat til at sætte en af vores helt grundlæggende værdier i form af fri og lige adgang til medicinsk behandling over styr? Er vi parate til at sætte et pris på et menneskeliv? Er vi parate til, at patienter, der selv kan betale, kan købe virksom medicin på et privat sygehus, som er fundet for dyrt til det offentlige? Skal patienterne virkelig tage som gidsler i et velment forsøg på at presse medicinalindustrien? Kunne man ikke gøre det på nogle andre måder? For eksempel ved at stille større krav til indikationsområder eller lave fælles udbud sammen med andre lande? I kan tydeligt høre, hvad jeg mener. Jeg mener, vi skal gå andre veje, nemlig nogle af de veje, jeg lige har fortalt om. Vi skal blive meget bedre til at fjerne unødig spild og sætte patienten først i alt, hvad vi gør. Kun ved at lytte til patienterne finder vi ud af, hvad de efterspørger, og ikke det, vi tror, de efterspørger. Og så kan vi få ressourcerne til at række og give patienterne den behandling, de har brug for,
og intet mindre, og samtidig den behandling, de ønsker, og intet mere. Tusind tak. Tak for det, Dorte. Ja, I skal lytte noget mere til patienterne, kære deltagere. Er der nogen, der har nogle spørgsmål eller kommentarer? Indtil der måske er nogen, der har en kommentar eller spørgsmål, så kunne jeg da godt tænke mig at stille et spørgsmål, Dorte. De her folk, som sidder og lytter på dig, de er vel ikke uenige i, at de skal lytte mere til patienterne og finde deres præcise præferencer. Men hvordan gør de det? Jeg tror, du er fuldstændig ret. Jeg tænker ikke, der er mange, der er uenige i, at vi skal blive bedre til det. Og derfor er vi også nødt til at både uddannes og have fokus på det, og bare blive bevidste om det. Jeg tror faktisk ikke ret mange af os har været bevidste om det der med, at vi fejldiagnostiserer, hvad det er, patienterne gerne vil. Jeg tror ikke, at vi, mange af os, er jo sådan evidensbaseret opdraget, så vi vil gerne se sådan nogle forskningsresultater, der viser, at det rent faktisk forholder sig sådan. Og det er faktisk et spændende forskningsområde, hvor der ligger en del såkaldt evidens efterhånden, som understøtter det her med, at vi fagfolk tror, patienterne efterspørger noget helt andet, end det de rent faktisk efterspørger. Og den viden i sig selv bliver jo en aha-oplevelse for mange af os, og jeg kan kun sige, at det, hvor jeg har lært allermest, det er ikke, når jeg sidder til møder nede i regionshuset eller andre spændende steder. Det er, når jeg får lov at være pårørende, eller får lov at gå med patienterne og være pappårørende og sidde og se, sætte spejlet op over for os selv. Og det er ikke, fordi kollegerne ikke gør det bedste, de kan. Vi er bare ligesom blevet tuet i ørerne, at det er det, vi er sat i verden for. Det er for søren, der er stille nogle diagnoser og tilbyde noget behandling og være smad og gode til det. Det er jo også det, vi bliver målt på, og man får jo det, man bliver målt på. Men hvordan skal de så agere anderledes sådan i den helt konkrete situation, den helt konkrete hverdag? Altså, det spreder sig jo. Det er jo ikke noget, vi starter i dag, når vi kører hjem herfra. Det er jo en bølge, der ruller ind over os. Og måske har det noget med generationerne at gøre, og vi så et fint skema før med, hvor mange der egentlig kræver at blive inddraget. Og så var der dem, der var lidt mere tilbagelænede. Men vi er i et samfund, hvor der både det her debatteres, men det efterspørges også. Så når for eksempel Ingrid Bjerregaard går ud i aviserne og siger, jeg har sagt nej til efterbehandling for min kræftsygdom, så begynder der at komme den der folkedebat, som er vigtig. Og nu har jeg jo et lille bidjob som formand for Kræftens Bekæmpelse, og det er jo noget af det, man også kan mærke i kræftkredse, begynder at ændre opfattelse hos onkologer, hæmatologer, kræftlægerne, i forhold til det her med, at det er altså ikke værdigt at tilbyde kemokur 3 og 4 til en, som alligevel ikke har en chance for at blive kureret af det. Man skal have de her snakke om, hvad er vigtigt. Og jeg ved, at flere af vores kræftlæger arbejder på den her måde, og jeg vil også kunne guide jer hen til en lille video, som ligger på nettet, hvor en af vores kræftlæger siger, at det her det tager også meget kortere tid. Jeg kender min patient, jeg prøver at se den samme patient hver gang. Vi kender hinanden, og derfor så er der også tillid til at åbne op for, hvad passer til dig nu, hvor vi er kommet til det her stadie. Så der ligger meget i også, at vi får indrettet vores sundhedsvæsen, så der bliver en højere grad af tillid. Og det var egentlig derfor, jeg også sagde til Bruno før, der er jo ikke nogen, der er mere ens læge end ens egen læge, men når vi så kommer over i specialiseret behandling, så er det også vigtigt, at vi har en egen læge inde på sygehuset. En, man er tryg ved, og en, man kan vende sine bekymringer med. Tror du, grunden til, at nogle læger, og måske sygeplejersker, ikke tager de her snakke, eller åbner de her snakke, er det for svært? For følsomt? Jeg tror også meget, at det er et spørgsmål om det ledelsesmæssige fokus, vi har lagt. Hvis det, vi render og måler på, er, hvor mange patienter kører i efterretningslinjerne, så er der jo ikke noget at sige til, at rigtig mange patienter får den behandling, som der står i retningslinjerne, uanset om patienterne havde ønsket den eller ej. Og derfor er det jo vigtigt, at vi ikke tænker, at retningslinjer går hen og bliver sådan en spændetrøje for, at det er noget, man skal have stoppet ned i halsen på patienten, men man rent faktisk finder ud af, om det, der står i den, passer til patienten, og er det, de efterspørger. Så vi har meget også ledelsesmæssigt at gøre i forhold til at signalere, at man behøver ikke følge retningslinjen, hvis det ikke var det, patienten ønskede. Godt, det var et klart svar. Er der en bemærkning hernede?
Ja, jeg hedder Jytte Møller og er praktiserende læge i Oksbøl. Jeg oplever rigtig tit, når patienterne kommer hjem fra FAM, at så er de udstyret med tre henvisninger til forskellige ambulatorier. Det vil være så et lidt forhøjet kreatinin. Kigger man lidt tilbage i journalen, så har de haft det i rigtig mange år, og vi har bare gået og kontrolleret det. Så jeg vil være med at sætte dem rundt i et eller andet behandlingsodyssé, hvor de så kommer ned til os få dage efter og siger, at det her er nødvendigt. Eller også man tilfældigvis opdager på et hjemmebesøg, siger, hvad skal du det for? Jamen det blev sendt til inden for sygehus, hvor man siger, det synes jeg, det bare, du skal lade være med. Det er jo ting, vi kender. Jamen kan jeg godt det? Bliver vi så spurgt om. Er det rigtigt, jeg godt kan lade være med det? Så det er bare sådan, ikke fordi vi skal skyde med skarpt ind over hinandens faggrænser, men prøv lige at lytte til patienten og til den læge, der kender dem gennem rigtig mange år. Jeg synes, det er en super god pointe, for jeg tænker faktisk, at det partnerskab mellem sygehuset og praktiserende læge er voldsomt vigtigt, for at vi ikke ender i de her situationer. Og ham, Niels, jeg var med til at pille op derude på trappen, jeg tænker, det var helt til hest, altså. Og en anden ting, det er så de terminale patienter, eller de kræftsyge patienter, som vi kommer ved, det er vi nogen, der gør til ud at besøge dem en gang imellem. Og der får vi netop snakken med dem, hvor vidt skal de gå? Er det okay, at de siger nej til at tage til Odense og få stråler i de sidste måneder af deres 85-årige liv, hvor vi siger til dem, jamen, det valg er dit, og hvis du har det bedst med ikke at gøre det, så lad være, og man tænker også livskvaliteten den sidste tid. Jeg har set rigtig mange ældre mennesker, som har været glade den sidste tid af deres liv. De har taget stilling til, at der skal ikke ske mere. Så vi tager gerne snakken derude. Ja. Jeg synes, det er rigtig dejligt også at høre, at fordi det har jo været svært også at finde en fælles dagsorden omkring de her ting, og jeg tror bare, at den her bevidsthed om, at det her er noget, vi godt må snakke om. Jeg kan ikke lade være med at referere nogen af jer, der sidder her med bagover med mig, vi har hørt det før, men jeg har fået så meget, når man får klagesager, og andre, de kommer tit forbi mit bord, og på et tidspunkt fik jeg et brev, som jeg blev ved med at gemme, fordi det var så fantastisk, fra en ældre dame, Gerda, og hun skrev til mig, at hun ville gerne sige tak for alt det gode, vi havde gjort for hende. Hun gik i 5 af vores ambulatorier, selvfølgelig ikke koordineret. Hun havde 5 konkurrerende sygdomme. Men nu havde hun altså fået et oldebarn, nu har hun ikke tid til det mere, så hun gerne har lov at sige tak. Ja, Hanne, var der nogen dernede fra? Eller, ja, der var en, der rigtig nok. Jeg hedder Mimi, jeg er sygeplejerske på intensiv i Kolding. Jeg har som pårørende et par gange oplevet, at indlæggelsessamtalen ikke levner tid eller plads til netop, at den ældre medborger kan sige, at de ikke ønsker genoplivning. Fordi de svarer kun på de spørgsmål, der bliver stillet. Undskyld. Som sygeplejerske har jeg været på matkald flere gange, hvor man kommer ned til en patient, hvor der ikke er taget stilling. Og også vi har fået nogen op på intensiv, som slet ikke ønskede det. Så der er i hvert fald en masse ressourcer, der kunne have været sparet ved, at indlæggelsessamtalen var mere struktureret. Altså, jeg synes jo, det er fantastisk, hvis vi kan spare nogle ressourcer. Men hvis jeg skulle være helt ærlig, så synes jeg, det vigtigste er, at vi gør det rigtige. Og jeg synes ikke, vi gør det rigtige. Også som pårørende. Helt klart. Ja. Vi skal nok lige have kigget på de der mikrofoner. Hvis der er nogen, som har en kort kommentar, så er de velkomne ellers. Ja, Bruno. Her. Jeg kan næsten råbe op. Dorte, du siger... Den virkede. Du siger i regionernes medicinråd, fordi jeg kan godt være lidt enig i det med at sige, hvad er det nu, man vil, og hvordan er det nu? Men det er vel lidt på baggrund af den diskussion om at sige, kan vi det hele? Og vi ser måske også nogen, der bliver tilbudt fjerde kemoterapi for et eller andet, som vi kan se måske ikke fører til noget. Så hører jeg dig sige, at det er du ikke enig i. Du siger, at vi skal have den behandling, vi bliver enige med patienten om, eller patienten, og det er en langt hen ad vejen enig i. Men så siger du så til sidst, skulle man ikke hellere stramme kriterierne eller indikationerne for behandling? Er det ikke lidt to sider af samme sag?
Nej, det synes jeg faktisk ikke, det er. Fordi jeg synes, at vi skal udfordre medicinalindustrien rigtig meget. Og det skal vi jo, fordi de ønsker jo et bredt indikationsspænd. Fordi så kan vi prøve det her medicin af på alle mulige. Men som du også godt ved, så er rigtig meget medicin jo rent faktisk afprøvet på en yngre patientgruppe, end dem vi så giver det. Og jeg synes jo, vi skal begynde at have de diskussioner med medicinalfirmaerne om, hvem har I rent faktisk prøvet det af på? Hvem virker det på? Ved vi, om det virker på folk over en vis alder, hvor omsætningen er en anden? Og hvis de kan svare ja til det, så må man sige, jamen, så er det ikke et indikationsområde, hvor vi skal anvende det, før vi ved noget mere. Desværre er det jo sådan med meget kemoterapi, også noget af det dyre, at der er jo studier, der viser, at hvis du er skrøbelig, eller er tæt på den sidste tid, så lever du kortere, når du får den her medicin. Hvorimod dem, som er yngre eller er stærkere, de lever meget længere. Så jeg synes, det er dødssygt at kigge på, at den gennemsnitlige effekt, den så er 7 uger, for rent faktisk for den skrøbelige patient er den minus 2 måneder, men for den stærke patient er den plus 1 år. Og så vil jeg være ked af, at vores gode venner, sundhedsøkonomerne, har sagt, 7 uger, det kan vi ikke bruge til noget, når der rent faktisk er et ungt kræftmenneske med små børn, der kunne have levet mere end 1 år længere, og vi kunne have så i øvrigt have lade være med at putte det i halsen på nogen, som skulle leve 2 måneder kortere, medmindre det så var noget, man havde ligesom aftalt, det vil jeg gerne. Yes. Lad det blive de sidste ord. Tak til dig, Dorte. Giv en hånd.